ud om sin oplevelse af historien, og at Se og Hør er helt galt på den. Hvad tænker du, da du ser historien BT? Jeg tænker, nu har vi i hvert fald jordet Henrik Qvortrups historie, og det var så det. Det ser meget godt ud, synes jeg. Det ser rigtig godt ud. Ja. Carter har god grund til at tro, at det kan være en fordel at komme til orde i medierne først, når beskyldningerne ruller. I 2005, 2 år tidligere, bliver han nemlig også beskyldt for at have fået lavet sort arbejde. Det begynder, da han bestiller en håndværker til sit sommerhus. Det skal godt være herovre. Vi skulle have lavet nyt badeværelse oppe i sommerhuset. Og vi fik så lavet en aftale på skrift, både med beløbet, men også hvornår sommerhuset skulle være færdigt. Håndværkerens samlede pris er på omkring 200.000 kroner. For nyt badeværelse, reparation af køkken samt installering af en sauna uden for huset. Men han ville have en tredjedel, før han gik i gang med arbejdet. Det var omkring 70.000, og det fik han så. Carter og Bente tager en tur i sommerhuset, tæt på byggeriets afslutning. Vi jo glæder os til at se alt det nye, der sikkert er under opbygning op i sommerhuset. Og så kommer vi derop, og så har det eneste, han har lavet, det er lavet et hul uden for sommerhuset. Og det sejler med vand ind i sommerhuset. Og på en stol sidder den pågældende tømmer og siger, at ja, det er altså noget lort, det her. Hans kone har forladt ham, og pengene er brugt. Så ved du hvad, jeg vil ikke kræve noget for skaderne. Jeg vil bare have pengene tilbage, de 70.000. Om dem skulle nok få. Men der kommer ingen penge fra håndværkeren. Carter må rykke for pengene gang på gang, men uden resultat. Og i telefonen skifter håndværkeren nu tone. Så begyndte han at sige, at hvis du bliver ved med at ringe til mig, så vil jeg kontakte Ekstra Bladet og sige, at du har bedt mig om at lave det sort. Håndværkeren vil altså afpresse Carter med en falsk historie om, at politikeren har betalt ham sorte penge. Hvad han ikke ved er, at Carter optager samtalen, hvor håndværkeren truer ham. Hvad mener du med det? Hvem har nogensinde bedt dig om at lave sort arbejde for mig? Nej, det er der jo ikke noget, der kan bevise. Jeg ringede til Bent Falbert fra Ekstra Blad, den daværende chefredaktør. Så sagde, vil du være Bent, hvis I bliver ringet op af en håndværker og anklager mig for at have bedt ham om at lave sort arbejde, så skal du bare vide, at jeg har papirerne i orden, I kan bare ringe. Og så siger Bent Falbert, det skulle da en sjov historie, den laver vi selv. Historien lander på forsiden af Ekstrabladet under overskriften Nasser Carter franaret formue. Det er bare et eksempel på, hvis du er fremtrædende politiker, så er du nærmest lovløs, ikke? Altså det der folk begynder at true med Ekstrabladet eller BT, ikke? Hvis du ikke makker ret, ikke? 2 år senere står Carter altså igen over for påstande om sort arbejde. Men Carter tror, at han igen har vundet ved at gå til BT dagen før Se og Hør udkommer. Ja, jeg tænker, ja, vi har taget luften af historien, ikke? Men artiklen i BT får den stik modsatte effekt. Den får alle landets øvrige medier til at interessere sig for, hvad der mon står i Se og Hør, når det udkommer. I Allerhuset, som udgiver Se og Hør, har der været travlt. Hvert ord bliver vendt. Ordene, billederne, forsiden skal have 2 ting. For det første skal de have dækning, og så skal de strække så langt som muligt. Og så skal det være noget, der kan sælge. Det vil sige, de skal sælges, når folk ser forsiden. Men Se og Hør har et problem. De vil gerne have Carter på forsiden. Men de har kun den anonyme håndværkers ord for, at Carter skulle vide, at arbejdet var sort. Sort arbejde hos Nasser Carter siger jo ikke, at Nasser Carter selv har bestilt sort arbejde, og selv har været vidne om sort arbejde. Den siger, at der har været sort arbejde hos Nasser Carter. Det var nok, hvad vi på det tidspunkt mente at kunne dokumentere. Det forstår folk ikke, at den der detalje hos
var meget afgørende. Ikke? I artiklen udtaler den anonyme håndværker, at han har arbejdet sort på Carters port, og at Carter kendte til det. Men i samme blad skriver chefredaktør Henrik Kvartrup i sin leder, at han ikke tror, at Carter og Bente vidste, at håndværkerne arbejdede sort. Først og fremmest virker det jo som om, at chefredaktøren ikke helt er klar over, hvad det er, hans kilde rent faktisk siger i det samme nummer, jeg ser og hører. Dernæst virker det som om, at man bliver nødt til at skal vi sige, holde fast på det standpunkt, man nu engang har, at Carter er skyldig, for nu har man kørt historien. TV-avisen prøver samme dag at få nogle svar ud af Kvartrup. Du mener egentlig ikke, at der er noget bevis for, at Nasser Carter med vilje har fået udført sort arbejde? Det kan du læse i min leder, at jeg ikke mener. Det har jeg ikke ment på noget tidspunkt. Men hvorfor så skrive på forsiden Nasser Carter sort arbejde? Der står sort arbejde hos Nasser Carter. Og Carter har jo et vist ansvar for, hvad der foregår hos ham. Du synes ikke, at du som folkevalgt politiker har et særligt ansvar for at sikre dig, at det, der sker for dine penge, bliver gjort ordentligt? Jamen forestil dig, hvis jeg... Jeppesens firma startede med at lave blank i værket. Han sendte 3 medarbejdere. Hvis jeg første dag, jeg møder dem, siger, jeg vil gerne se jeres arbejdskontrakt. Det er da helt håbløst. Jeg udbetaler ikke penge til mine kilder, for så tænker jeg, at det ikke er så troværdigt, hvad de fortæller mig. Jo, men altså, det er din vurdering. Jeg stoler fuldt og fast på vores kilder, og det er ikke nogen hemmelighed til at høre benytter sig af tiponorat. Det har vi også gjort i den her sag. Henrik Kvartrup tror altså fuldt og fast på sin kilde. Og dog, for han tror tydeligvis ikke på kildens udsagn om, at Nasser Carter vidste besked om det sorte arbejde. Vi vil gerne have spurgt Henrik Kvartrup, hvordan det hænger sammen, og hvorfor han bringer håndværkerens udsagn om, at Carter vidste besked, når han nu ikke selv tror på det. Men Henrik Kvartrup, der ellers optræder som politisk kommentator næsten hver dag på TV2, ønsker i dag ikke at svare på et eneste spørgsmål i sagen. Det er onsdag eftermiddag. Det er på ingen måde lykkedes Carter at dræbe historien med sin optræden i BT. Ny Alliances leder Nasser Carter beskyldes for at have bestilt sort arbejde. Der gik det op for mig, det er alvorligt. Ikke? Det er jo ikke kun til at høre. Alle medier tager det op. Ikke? Samtlige medier. Så man sad lidt og kiggede og tænkte, gud, hvor den her ender. Fordi det virkede som om, den blev mere og mere eksplosiv. Valgkampens mest ombejlede mand beskyldes i Se og Hør for at have forladet sort arbejde. Selv landets største medier, der normalt ikke vil bringe en historie, der bygger på en betalt anonym kilde, er med. Ja, god aften, Nasser Carter. Kan du ikke lige starte med at fortælle os, har du forladet sort arbejde? Det har jeg under ingen omstændigheder. Jeg har dokumentation for alt. Hvis det var en DR-journalist, der var kommet med den dokumentation, der er i Se og Hør og sagt, den her historie vil gerne have i TV-avisen, ville den så have været havnet i TV-avisen? Nej, det var den bestemt ikke. Hvordan kan historien så havne i TV-avisen? Fordi historien ikke så meget handler om selve substansen i det, men reaktionen på det, anklagen fra Se og Hør, Nasser Carters reaktion på den. Det er det, der bliver historien, og ikke så meget om der er dokumentation for det eller ej. Vores dilemma i sådan nogle sager er, det er også, vi vil ikke passe vores opgave, hvis vi helt lod som om, at det ikke eksisterede. Og kvalerne er langt fra slut for familien. Det er dagen efter historien brød, og den intensive dækning får nu konsekvenser. Han og 2 andre modtog i alt 80.000 kroner for at lave denne port. Der viste TV2 porten i og hegnet i fjernsynet. Og man kan sige, at med den sikkerhedssituation, vi havde, så var det bare ikke særlig rart, at den blev plastret ud over hele fladen. Første gang, det blev malet over, der opdager jeg det, da jeg kommer tilbage fra at have afleveret børnene i skole. Og der står det der ud over det hele. Og der kan jeg huske, at mine børn, de vidste jo ikke, hvad det var. Perker. Som skyndte lidt at melde det over, inden de fandt ud af det. Det lykkes for enkelte medier at opdrive den anonyme kilde, som hele Se og Hørs historie bygger på. TV2-nyhederne er klar med hans historie, da de finder ham. Både Helle Thorning-Schmidt og Anders Fogh Rasmussen bejler til manden i midten, Ny Alliances leder Nasser Carter. Han har i de seneste dage måttet kæmpe mod Se og Hørs beskyldninger om, at han har fået udført sort arbejde derhjemme. I dag bekræfter den anonyme kilde bag historien over for TV2-nyhederne, at Carter vidste besked. TV2 fortæller altså den samme historie, som Se og Hør, igen baseret på Se og Hørs betalte anonyme kilde. Hvorfor vælger TV2 at bringe en påstand fra en anonym håndværker, som er udokumenteret?
Den håndværker udtaler sig til os på samme måde, som han udtaler sig til Se og Hør. Er det så dokumentation for noget? Nej, det er måske dokumentation for, at den påstand, han fremførte i Se og Hør, den vil han i hvert fald gerne fremføre en gang til over for os og også over for andre medier. Dokumenterer det så, at Naser Khader har fået begået sort arbejde? Nej, det gør det ikke. Men man kan sige, at i den fremlæggelse af fakta, der findes, så fremlægger vi sådan set alle de oplysninger, vi rent faktisk har i den her sag. Hvad er det, der gør, at I tror på Se og Hørs kilde? Der foregår en kildekritik. Det er klart, den her sag, den her kilde, der er der nogle ting, der taler imod. Han har fået taget penge af Se og Hør. Det er normalt ikke godt for kilders troværdighed. Men man kan sige, at han bekræfter fuldstændig nøjagtigt den samme historie, som Se og Hør har, som Se og Hør er udkommet med. Hvordan kan du vide, at den anonyme håndværker ikke bare bekræfter den samme løgn over for TV2? Jamen, det kan jeg jo heller ikke vide. Altså, det kan jeg jo ikke vide. Også Berlingske Tidende møder den anonyme kilde. De får faktisk en invitation fra Se og Hør. Vi tager ud og snakker med kilden på Se og Hør og bedømmer lynhurtigt, at der ikke er tale om en kilde, som er troværdig på en måde, så vi kan bruge oplysningerne fra ham til noget som helst. Hvorfor vurderer I sådan? Jamen, det er jo selvfølgelig sådan en instinktiv fornemmelse hos vores udsendte reporter. Har han dokumentation for det, han siger? Virker det troværdigt? Det gør det ikke. Det virker som løse påstande. Og derfor så vælger vi ikke at bruge det i vores journalistik. Samme konklusion kom TV2 ikke til, og næste dag trækker stationen i land. Og så skal jeg lige komme med en præcisering i et indslag i 19-nyhederne. I går kunne man få det indtryk, at påstanden om sort arbejde var blevet bekræftet over for TV2-nyhederne. Det var ikke tilfældet, og det beklager vi. Hvad er det, I gerne vil sige med den præcisering? Jamen, præciseringen er, at vi jo ikke synes, vi har dokumenteret, at der var udført sort arbejde, men at den påstand, der blev fremført for Se og Hør, den er fremført en gang til af den anonyme kilde over for os. I dag skal vi tale om Henrik Qvortrup. En lille sejr for Khader, og der er mere godt nyt på vej. Fra og med i dag, han er ikke længere kommentator i valgkampen. Først bliver han blacklistet på TV2, så er DR's nyhedsafdeling og Berlingske Tidende, og så trak han selv stikket ud. Jeg havde den holdning, at det kunne han ikke være neutral overfor. Så derfor var det en lettelse, at han blev fjernet derfra. Men her stopper de positive nyheder også for Naser Khader. For kort tid efter sort arbejde-historien dykker hans parti i meningsmålingerne, og samtidig jagter medierne negative historier om ham og hans familie. Det man kan sige, det er, så jeg hører historien åbnet op for en masse anklager. Og det giver sådan en fornemmelse af, at der ligesom er klapperslanger i græsset. Man kan ikke rigtig se dem, men man hører jo fra alle andre, at de er blevet ringet op. Jeg er bare ved med at tage billeder. Klik, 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 ikke? Ja. Et medie skiller sig ud i jagten på historier om Khader. Mig er en fotograf, jeg kører mod Hillerød, parkerer bilen og går ned mod Torv, der jeg kan huske at sige det, fotografen. Du bliver ved med at tage billeder, ligegyldigt hvad fanden der sker. Hvis han pander mig en, eller hvad ved jeg. Du bliver ved med at tage billeder. Klik, klik, klik. Det går fint, tak. Det gør du også, ja. På Torvet i Hillerød begynder Se og Hør journalisten at udspørge Naser Khader om en hel række historier, han har hørt rygter om. Der er også en fuldmagt her, som jeg gerne vil have, fordi vi har også hørt, at du ikke har fuldført dit speciale på Københavns Universitet. Nå, okay. Så, hvis du kunne få dig til at skåre her, så kan vi nemlig få lov at undersøge det. Vil du lade dig og din redaktør? Så I kan rende og hoppe. Det lykkes jeg ikke at ødelægge vores valgkamp. Kender du Jette Schaumann? Din rengøringskone? Gå lige ind til siden. Du skal ikke skubbe mig, min ven. Nu skal vi her. Du skal ikke skubbe mig. Du skal ikke skubbe mig, du. Han havde kun et mål, og det var at provokere mig til at sige eller gøre et eller andet. Men jeg styrede mig. Det lykkedes Se og Hør journalisten at finde en historie. Ugen efter den første historie om sort arbejde, har bladet igen Khader på forsiden. Khader lyver. Jamen, det er ubehageligt at få de der forsider, for de fleste danskere læser forsiden, når de er ude og handler og står i køen. Altså, når man ser sådan en forside og ikke læser det, der er inde i bladet, så går man rundt og tror, der er noget om det. En ny håndværker, der står frem med billedet, men dog uden efternavn, fortæller i artiklen, at han 2 år tidligere arbejdede sort for Naser Khader og Bente Dalsbæk i deres lejlighed på Frederiksberg. Den historie, der intet havde med Naser at gøre, vi boede ikke sammen på det tidspunkt, og Naser befandt sig jo ikke specielt meget i lejligheden. De er så fast et par, at de på et tidspunkt har fået et barn sammen. Så når han siger, nej, jeg har aldrig været involveret i noget med sort arbejde,
så kan man godt stramme den til at sige, jamen det inkluderer altså også lige præcis den her situation. For Se og Hør er det afgørende, at man denne gang kan sætte ansigt på kilden.